Hej, nu vil jeg gerne snakke lidt om atomkernehenfald. Atomkerner har oftest lige mange neutroner og protoner, men der er selvfølgelig tilfælde, hvor dette ikke gælder. Her vil kernen altså have et energioverskud og være ustabil. Den vil så skille sig af med det her energioverskud ved en af følgende henfald, eller en eller flere følgende henfald, og det er alfa-henfald, beta-henfald, beta-henfald, elektronhenfaldning eller gammastråling. Og et alfahenfald sker ved, at en ustabil kerne udsender en partikel i form af en heliumkerne. Et beta-henfald sker ved, at en kerne udsender en elektron og en antineutrino, som er næsten masseløs elementarpartikel uden ladning, altså den her antineutrino. Og elektronen vil så inde i kernen blive omdannet til et proton. Beta-henfald sker ved, at en protonrig kerne udsender en positron, hvilket har massen svarende til en elektron, men er positivt ladet. Altså gammastråling, det sker ved, at en exciteret kerne henfalder til sin grundtilstand. Her bliver der altså udsendt noget gammastråling. Sidst kan man snakke om stråling i forbindelse med elektronindfangning, hvor en protonrig kerne indfanger et elektron fra K-skallen, og elektronen vekselvirker sammen med en proton, der til sidst omdannes til en neutron. Hullet, der så opstår i K-skallen, bliver udfyldt af et nyt elektron fra en af de øvrige skaller, og energiforskellen vil så blive udsendt i form af et røntgenfoton. I forbindelse med kernehenfald snakker man også om en halveringstid, som er den tid halvdelen af et stof tager for at blive omdannet til et andet stof. Og man kan fx tage uran her, som vi har her i bøtten. Halveringstid for uran kan vi så gøre ved at trykke her, og så får vi, at der går et vis antal tid, før halvdelen af de her urankerner er henfaldet til bly. Og den er så i det her tilfælde cirka 5 milliarder år. Og så kan vi snakke lidt om henfaldshastigheder og henfaldet for kulstof, som henfalder til nitrogen. Og vi kan tilføje nogle kulstofatomer og se, hvad der sker, når de henfalder på den her graf. Og den viser altså, at her hvor de skærer hinanden, der er cirka halvdelen af de her kulstofatomer henfaldet til nitrogen. Og der er altså cirka gået de der 6 år. Man kan altså også bruge de her henfaldsteorier til aldersbestemme ting. Og man har en bestemt metode, der hedder kulstof-14-metoden, som går ud på at bestemme, hvor meget et stof er henfaldet. Hvor meget stof, der er henfaldet. Og vi kan fx plante et træ her. Og der kommer ikke lige noget træ der. Og så har vi en Geiger Müller-tæller, som måler strålingen selvfølgelig. Og vi kan se, at når træet dør, så begynder det at henfalde. Og den tid, der går for, at der er halvdelen af stoffet tilbage, det kaldes halveringstiden. Derfor kan man altså aldersbestemme et bestemt stykke stof. For eksempel et stykke træ, som man finder i et jordlag, kan man se, hvor meget det er henfaldet og bestemme, hvornår det cirka har været fra. Det var, hvad jeg havde at sige om kernehenfald, og jeg håber, det var bare lidt forståeligt.